virkelig groovy og catchy melodi. Tak, jeg skal have, mester. Men Bjarne, må jeg tale lige ud af posen, Bjarne? Ja, for helvede. Det er sgu lidt underligt, at du synger penis. Det er min mor, der har skrevet teksten. Er det mor, der har skrevet teksten? Ja, hun skriver alle mine tekster. Det var jeg sgu ikke klar over. Hør du? Bjarne, det er ikke for at fornærme mor. Nej. Men altså, du må ikke ryge op på scenen, Bjarne. Jeg får det nu. Det ryger op. Der er rygeforbud. Jo, Bjarne, ikke. Er du sød og respekterer det, Bjarne? Fuld respekt herfra. Fed indstilling, Bjarne. Sådan er Bjarne. Du skal vide en ting. Ja. Du er fed at arbejde med. Ufed arbejde. Fedt, Bjarne. Ja. Men det er fordi, vi er nødt til at tænke en lille smule kommercielt hernede i boksen, ikke? Jeg skal høre det her. Og vi tror sgu, at vi kan nå bredere ud med den her sang. Jeg skal høre det. Hvis du prøver at synge dame i stedet for. Nu skal Bjarne lige med dame i stedet for mig. Dame i stedet for penis. Det vil jeg sgu da gerne lige prøve. Vil du gerne lige give det et skud? Jeg får det. Fedt, Bjarne. Ja. I kører bare. Hej. Som den er farve. Lille bulle og mørkt og koldt hår. Min vægt, så jeg ikke kan skrige. Men jeg savner Bjarne, jeg stopper dig. Jeg stopper dig. Og det siger Bjarne rigtig mange gange tak for. Det er sgu mere originalt med penis. Det blev lidt kinky med dame, synes jeg. Bjarne, Ja. vi kører den ind med penis. Ved du hvad? Det bliver mor så glad for at høre. Vi kører den ind for mors skyld, Bjarne. Vi kører den anden med penis for mors skyld. Sådan er det. Fedt. Hvor er det dejligt. Og Agni er klar hernede ved tasterne. Ja. Så spiller vi den sgu bare ind. Hvor er det dejligt. Fedt, Bjarne. Ja. I kører bare, når du er klar. Ja, jeg er klar. Fedt. Nej. Mit hjerte det bankede, og min mund blev så tør. Bare jeg tror, vil aldrig hænge mig før. Jeg synes, jeg kunne høre, den visker til mig. Skynd dig at skrive, og jeg længes efter dig. Jeg kan sige sig. Som penis bare. Lille bulle og mørkt og koldt hår. Min vægt, så jeg ikke kan skrige. Men jeg savner dig. Så skynd dig nu og kom til at lægge, Ej, jeg skal sætte lidt med mig, hva'? Så synger vi tit og lækker lakker. Vi skal lige først have fat i damerne, ikke?